er taget til København, Christianshavn, for at træne lidt i at komme ud af min komfortzone. Jeg skal prøve at tale lidt med nogle helt fremmede mennesker om det, som optager mig allermest i øjeblikket, nemlig min nye bog, Hold kæft og rejs. Altså, hvad hører du? Må jeg stille dig et nye spørgsmål? Ja. Drømmer du nogensinde om at komme ud og rejse? Ja. Ja? Ja. Er der noget, som holder dig tilbage for at gøre det? Ja, jeg har to børn, små børn, og okay. Jeg studerer. Okay, ja. Så jeg har ikke små penge. Okay. Han løber lige tilbage efter ham. Han havde to børn, og så han ikke kan komme ud og rejse af den grund. Så jeg synes, det lige, han skal have en bog også. Ja. Ved du hvad? Jeg vil gerne have lov til at forære dig min bog. Okay. Du skal se det med dine børn og så videre. Jeg synes, der er flere i den der bog, der er ude at rejse med børn og så videre. Okay, ja. Værsgo. Okay, tak for det. Ja. Oh, det gik jo rigtig godt, det her. Det var slet ikke så farligt eller uhyggeligt, som jeg havde troet. Jeg prøver en gang til. Jeg har lige skrevet den her bog. Ja. Og der er jeg så i gang med min datter her at lave sådan en lille event til min hjemmeside. Ja, sejt. Ja. Må jeg spørge dig om noget? Ja, selvfølgelig. Har du selv en eller anden rejsedrøm, når du går rundt her i sneen i København her i januar måned? Ja, lige pc, fordi jeg skal til LA til februar, så det er meget passende, fedt. Kan man sige. Ja, ja. Fedt. Det som det mest gælder om at komme afsted, det er faktisk at komme ud af sin komfortzone. Det tror jeg på. Det tror jeg på ret i. Nå, sejt. Der vil jeg læse den her. Ja, godt. Fedt. Tak. Tak. Godt, tak. Godt. Tak. Hej. Hej. Men det går rigtig godt, det her. Det er lidt grænseoverskridende at begynde ikke bare det her at gå ind og tale med helt fremmede mennesker og samtidig stå og filme det, men også samtidig tage sin bog op og fortælle om det. Det går jo godt. Det føles. Det giver en fed fornemmelse i maven. Og nu skal jeg spørge dig, har du nogen sådan rejsedrømme, sådan en store stil rejsedrømme? Ja, det er. Ja? Hvad er det for noget? Jeg har meget ude at rejse tidligere, ja. Så jeg tror, at det næste skridt, det er sådan en helt jordomrejse. Ja? Ja? Helt vejen rundt om kloden. Cool. Ja. Ja. Er der noget, der holder dig tilbage fra ikke at gøre det? Økonomi. Økonomi? Ja. Ved du hvad? Så vil jeg gerne have lov til at forære dig min bog. Mange så håber jeg, at du kommer afsted. Mange tak. Værsgo. God rejse. Jeg var held og lykke. Tak skal du have. Jeg har godt tænkt mig at komme til Australien. Ja. Skal du gøre det, eller hvordan går det? Jamen, jeg går og drømmer om det udenbart. Ja. Det tager nok lige et par år, inden jeg kommer afsted. Ja. Så regner med, du gør det. Ja, ja. Klar. Fedt. Du har talt med et par stykker, og inden jeg skulle tale med den første, så er det føltes virkelig sammen. Ja, det gjorde lidt ondt i maven. Jeg skulle bare sådan hen og kunne tale med fremmede mennesker på den måde om min bog. Nu har jeg gjort nogle stykker. Folk bliver jo glade. Folk har ikke noget imod det. Det føles rigtig godt nu. Og kan vide, at man ikke kan bruge det her i andre situationer også.